Hej alle sammen. Jeg hedder Morten Urup, og det her det er min kammerat. Hvad du hedder? Jeg hedder Nikolaj. Han hedder Nikolaj. Og vi kan rigtig godt lide det her spil, der hedder Destiny. Og vi har simpelthen fået æren af at komme her ind i Pixel TV og spille den helt nye sæson, der er kommet, som hedder Season of the Splicer. Vi elsker at spille Destiny. Vi elsker faktisk så meget at spille Destiny, at vi ikke kunne lade være med at snakke om det. Og hvor, på et tidspunkt så sagde min kæreste, få lavet en podcast, hvor du sidder og snakker om det. Og så sagde jeg, det gør jeg da også. Og det gjorde jeg, men det var lidt kedeligt at sidde og snakke selv. Så fik jeg dig ind, Nicolaj. Det var min idé. Nå ja, det er rigtigt. Det var min idé. Hvad hedder det? Vi har spillet det her rigtig, rigtig længe. Snakket rigtig meget om det i en podcast, der hedder De Danske Guardians. Den har vi kørt i ret mange år. Vi har kørt over 140 episoder. Og det er en mission. Ja. Ej. Det er... Hvem der står der? Det er Mifrax, det her. Ja. Kan du genkende den, der står der til højre? Er det 8-1? Nej. Nej, det er Lakshmi. Lakshmi? Ej, det er jo Future War Cult. Yes. Ej! Ej, og det er også den rigtige stemmeskuespiller. Ej, hvor er det fedt. Det er fucking fedt. Ej, hvor er det fedt. Ja. Og det er Osiris, det her. Tidligere Rogue Warlock, nu en del af The Last City. Ja. Kan jeg... Vi er ved at lave en alliance med Fallen. Kan jeg skyde ham her i hovedet, og så afbryde den alliance? Prøver vi. Jeg synes, du skal prøve. Det kunne være... Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg det? Prøv lige. Det kan jeg ikke. Nej. Det er jo godt at se dig. Hvis du lige går op heroppe, så kan du se deres Fallens encampment, hvor de holder til. Ej. Der er Baby Fallen herovre. Yes. Det er jo det nye Baby Yoda. Ja. Hvis man Bungie, de forsøger desperat at malke den der... Ja, Baby Yoda-ting. Baby kan I godt lide babyer? Her er en fucking baby! Her er en baby! Kabal baby! Fallen baby! Vækst baby! Nu kan de, menneske baby! Men ved du hvad, de ikke havde forudset, de her små Fallen babyer? Hvad de ikke forudset? En Dark Guardian. Nej, nej. Der er mange Fallen her. Jeg synes, at... Jeg synes måske lige... Altså, hvor er Inger Støjberg her på tavlen? Hvor er Inger Støjberg, hva'? Hvor er hun? Den var ikke gået i Danmark, den her. Luk grænserne! Luk grænserne! Nu går vi simpelthen i orbit. Nu prøver vi den her. Det er en ny aktivitet. Hvad er der på at modifiers? Vil du prøve at fortælle mig det? Jeg kan også lige der er, der er champions, der er overload. Barrier. Overload. Pest. Det er... Pestilence. When defeated, Siren spawn void grenades. Det er også... Det er virkelig pestilence. Og flying units to increase damage. Okay, yes. Start det. Go! Det her det er jo den helt nye exotic, der er kommet. Den her, det er sådan en stasis gun. Det er jo ret fedt. Og den er i elemental slot. Det kan være, at jeg lige skulle prøve den, faktisk. Hvad er du lige skulle prøve den, ikke? Det er på, og det er simpelthen en aktivitet her på Europa, isplaneten. Hvad skal man? Er det data required? Det er faktisk Gambit. Det er Gambit? Start med. Nu afleverer jeg dem her. Jeg har også max. Hvordan afleverer det? Jeg kan ikke aflevere det. Nå, det gør det der. Det er Altså, er det bare Gambit? Ja, første del er. Okay, fair nok. Så der er flere... det er Battlegrounds. Det er Gambit og... Battlegrounds, fordi der er flere akter. Med flere waves, og så slutter det af med et angreb i det der Vækst Domain. Okay, så du har lige spoilet det for mig. Jeg har lige spoilet, ja. Det var slet. Det er altså også bare fedt. Der er få ting, der føles så godt i noget spil, som at poppe sin fucking supercharge. Den der... Og så skal du prøve at hoppe op på toppen. Yes. Der er kun én, der kan gå derind. Yes. Så nu kommer du i helvede. Okay, nu videre. Han er en shadow, ham der. Ej, hvor er det pænt. Fast, cockfag! Ej! Skal vi prøve at spille sammen nu? Ja, skal vi ikke? Jeg går i Urbit, og så kan du slutte dig til mig. Eller dø. Du kan som regel fremskynde processen ved at holde Y inden, Morten. Okay. Ja. Samtykkeloven, Nikolaj. Hvad er din frygt, og hvad er din forhåbning omkring den her sæson, Nikolaj? Min frygt er, at
som du lige var inde på, at det content, der er på menuen, ikke er tilstrækkeligt til at holde fansene kørende. Ja. Og så tror jeg, det er lidt svært at være Destiny-spiller lige nu, fordi den næste expansion, store expansion, den er blevet udskudt til 2020. Ja. Altså, jeg føler også, at der er meget godt. Det synes jeg også. Og jeg synes, Bungie er gode til at lave ting, man kan lave. Mm-hmm. Altså, en ting er at lave quests og opgradere sine ting. Altså, sit battle pass, hvad hedder det her, ikke også? Altså, hvor der er alle mulige fede ting, man unlocker, ikke? Ja, våben til gear til... Helt sikkert. Altså, alt muligt fedt. Derudover, så er der også raids, som er sådan en 6-mands lang aktivitet, som man måske bedst kender fra sådan noget som World of Warcraft. Jeg kan rigtig godt lide Destiny's Raids. Altså faktisk så synes jeg, at Destiny's Raids er nok det bedste, spillet har at byde på, tror jeg. Destiny er first mover, når det kommer til first person shooter raids. Ja. Altså store, altså det er jo intet sammenlignet med World of Warcraft, hvor du er, jeg ved ikke hvor mange personer man er i World of Warcraft, vel. Det er helt andet, men det er en anden form for koordination. Det er det, jeg synes, der er charmen, Nikolaj. Fordi jeg synes lige præcis det der med, at World of Warcraft er for mig godt, det er for mange mennesker, for mange kokke, og jeg synes, Destiny er god. Det er forskellige spiloplevelser jo, kan man sige. Det er det. Forskellige ting, man går efter, men... Altså, man sidder både og hygger sig. Altså, du sidder både og har sådan, hvad kan man sige, en social oplevelse, eller hvad man skal kalde det. Ja. Samtidig med, at du sidder og kommunikerer, og... Altså, det er sgu bare fedt. Altså, for at være helt ærlig, det er bare sygt fedt. Noget, jeg er fan af, som Bungie er begyndt at gøre, det er faktisk det her med, at der er så meget af det gamle content fra de tidligere sæsoner, som forbliver. Altså, som du stadig kan spille, de ugentlige missioner osv. I førhen, så var det jo sådan, at det forsvandt. Altså, fra sæson til sæson. Ja. Sådan er det ikke længere. Og det synes jeg faktisk, det synes jeg virkelig er fedt. Hvad synes du om Stasis? Det er jo en helt ny supercharge, der kom her. Ja. Og nu er det jo faktisk også officielt, at når Witch Queen kommer, så får vi flere darkness-kræfter. Ja. Bungie har jo faktisk været ude og vise concept arts for det. Det er ret fedt. Ja, det bliver fucking nice. Altså helt seriøst, hvem er den mest sexede Destiny-karakter? Er det ikke Marisov? Er det Marisov? Ja. Du vil virkelig gerne snakke om det. Det synes jeg er sjovt. Det betyder meget for dig. Ja. Hvis du skulle have sex med en race i Destiny, som altså du må ikke vælge et menneske eller en awoken eller en exo som bare kunne bære en human right bearer. Hvad skulle det så være? Der er Fallen, Vex, som er en robot. Tager Fallen. Du tager bare den først. Ja. Hvis jeg skulle komme med nogle afsluttende remarks i forhold til det her, så er det altid godt med nye ting at lave i Destiny. Jeg synes, det virker som om, at de endnu en gang udvider, historierne. Og de, altså historierne sådan i forhold til, til karaktererne og gør det mere personlige. Og jeg synes også, at det er bare fedt at være i gang med at spille Destiny igen. Og det er det helt sikkert. Jeg er spændt på, om der er content nok til at holde folk engageret. Jeg glæder mig fandme til at spille World of Glass, Nicolaj. Det må jeg godt sige. Ja. Altså, jeg kan mærke, at det der med, at jeg kan køre to raids... Nostalgien! Ja, men ved du hvad, noget vi har efterspurgt i Destiny lang tid? Det må faktisk lige tage seriøst. Noget vi har efterspurgt alle Destiny-fans har efterspurgt lang tid, det er at køre mere end et raid i ugen. Ja. Og få Pinnacle. Og det kan vi nu. Pinnacle loot. Det kan vi nu. Vi kan køre både World of Glass og Deepstone Crypt. Mm. Det bliver fucking fedt. Nicolaj. Destiny, 10 ud af 40 stjerner. Nej, det er jo dårligt. Det er dårligt. 10 ud af 10 stjerner. Tusind tak til PCLT, fordi vi måtte sidde med. Ja, det var skide hyggeligt. Tak til Lennart for ikke at have taget strømmen endnu. Ja. Nå. Nå.